TV Nordkysten har været en tur i Bækkebro for at få motioneret benene lidt. Det gjorde vi i selskab med de seje seniorer, som hver tirsdag går en tur i Gribskov eller Tisvilde Hegn. Hør mere her. Jeg står her på Bækkebro på Kirkespladsen, næsten ude i skoven. Kan du lige kort fortælle, hvorfor vi egentlig er her i dag? Ja, det skyldes jo, at Ældresagen den 22. marts 2005 startede en stavganggruppe, som stadig kører. Vi har snart 15 års jubilæum. Man kan dog, nu sagde jeg stavgangsgruppe, man kan gå med, uanset om man bruger stænger eller ej. Det er bare et godt hold, hvor vi kommer ud og får noget motion og nyder naturen herude. Hans, du har været ude og gå her med en gruppe, som I lige er kommet tilbage. Hvordan gik turen? Jamen, det gik fint. Vi kørte sådan moderat, fordi der var en del nye med. Men resultatet viste sig, at vi gik nøjagtigt 4 km på 56 minutter. Så det er en pæn gennemsnitshastighed. Nu siger du, det er et godt hold, og I mødes her. Klokken er lidt over 9 om morgenen. Holdet gik afsted klokken 9 præcis. Hvad får man ud af det, synes du, med at gå sådan en tur i skoven? Det er mange ting på en gang. For det første så er det jo skønt at se årstiderne, når man er ude i naturen. Der er altid noget nyt at se på. Også fordi vi varierer ruterne. Vi går jo klokken 9 hver tirsdag fra Bækkebo parkeringsplads i Tisvilde Hegn. Og om torsdagen går vi også klokken 9 fra parkeringspladsen over for Enghavehus i Gribskov. Og så kan jeg som en bonus tilføje, at jeg har gået med i cirka 2 år. Jeg har måttet spænde livremmen lidt ind, selvom appetitten er blevet øget. Men jeg har tabt 5 kilo. Så, og jeg har det meget bedre fysisk. Og så nyder jeg den fred og ro, vi får, når vi går i skoven. Det gør så, at man har energi til så meget andet bagefter. Hvad fik dig i gang? Ja, egentlig så ville jeg røre mig noget mere. Jeg har tidligere løbet, men fik så et job, hvor jeg rejste meget. Så det er 30 år siden, jeg har løbet i Nordtrim, og det kan jeg ikke mere. Det er jeg ikke værd til. Jeg er 81. Men så begyndte jeg at gå ude i Valby Hegn, men det var en meget lille gruppe, hvor ofte stod jeg derude alene, fordi der ikke kom nogen. Så læste jeg om det her i Ældresagens Blad, og så startede jeg herude for små 2 år siden. Og kort efter, så fandt man ud af, at de ville have mig til kontaktperson, fordi vi skulle gerne være nogle flere til at nyde naturen herude. Der var faktisk en større gruppe, der gik afsted i dag, så det ser ud til, at I har haft held med projektet. Hvordan går det med at skaffe medlemmer? Det går faktisk fint i øjeblikket. Der kommer stadig nye til, og det er vi rigtig glade for. Vi havde så lidt det problem, at de ture, vi normalt går, de er på 7-9 km, og det var ikke altid lige det, at nye de kunne klare. Så nu prøver vi her i Tisvilde Hegn om tirsdagen at lave 2 hold, så vi har 1, der går de der 7-9 km på 1,5 time, og så laver vi et hold, som går 3/4 til en time, og bliver altså noget mindre, måske 4-5 km, ligesom i et langsommere tempo, ligesom hvad de nye de synes. Så kan det være, at nogle af dem efterhånden bliver så trænet, så de går op på det andet hold. Det er frivilligt, om man vil blive på det lille hold, altså det langsommere hold, eller om man vil op på det lange hold. Det er jo ligesom, hvordan man føler, at man, hvad man får ud af det. Vi mødte en gang nogen, der spurgte, når er I ude at gå for at blive gamle? Så må vi sige, nej, det er for. Eller er I ude at gå for at blive unge? Så siger vi, nej, det er for at blive gamle, vi går. Ja. Ikke? Og det er stort set også for at holde os i gang. Hvis man nu sidder derhjemme i stuen og tænker, jeg har også behov for at gå lidt mere. Hvad kræver det for at være medlem her, og hvad koster det om? Det er fuldstændig gratis. Som sagt er det startet af Ældresagen, men det er ikke noget krav, at man er medlem af Ældresagen. Alle er velkommen, og det er fuldstændig gratis. Og hvad vil du synes er en god idé, hvis man ligesom skal vide, skal man ned og købe nogle joggingsko, eller hvad synes du er en god idé? Fodtøjet er vigtigt. Det er helt sikkert, at man skal have nogle gode sko at gå i. Det er ikke nødvendigt med specialudrustning i øvrigt. Det er godt at have en vindtæt jakke eller en vandtæt, fordi vi går hele året i alt slags vejr. Det skal lige være, hvis det er islag eller sådan noget, så bliver vi hjemme, for det er for risikabelt. Men ellers går vi faktisk hele året i alt slags vejr. Jeg har lavet en lille hjemmeside, hvor man kan gå ind og se lidt om det. Og vi har en liste, vi fører os jure. Så hvis vi undtagelsesvis skulle aflyse, så kommer der sms og mail ud til alle. Men det har ikke været aktuelt i de 2 år, jeg har været med. Og den hjemmeside, er det også der, man kan melde sig til? Man skal ikke melde sig til nogen steder. Man skal bare møde op her. Men på hjemmesiden er der en kontaktformular, hvor man kan melde sig til, så vi ved, hvis der kommer nogle nye, så vi får deres kontaktoplysninger. Men ellers kan man bare møde op. Der er ikke noget krav om, at man skal melde sig til på forhånd. Sådan som i dag, der kan man bare gå med, fordi vi går lidt under 5 km i timen.
som det er her og der. Det er, i dag er det faktisk kun 4 km i timen, og det er almindeligt sådan indkøbstempo, vil jeg sige, hvis der er tilbud. Kan du fortælle lidt om det? Nu mødes vi jo her på Bækkebro parkeringsplads, og vi er meget tæt på Tisvilde, og det er vel en del af Tisvilde hegnområdet, ikke også? Altså, hvilken type rute kommer man ud på her? Vi har nogle rigtig gode turledere, som kender skoven rigtig godt, og det gælder begge skove. Og derfor er det ikke nogen bestemt rute. De turlederne lægger ruten. Selvfølgelig gentager vi nogle ruter mange gange, for vi går herude hele tiden. Men der er også mange nye ruter, og nogle gange så har turlederen været ude og finde noget nyt, der er sjovt at se, eller som ser god udsigt eller andet. Vi har jo også nogle steder, hvor der er indhegninger, hvor der går heste osv., som vi kan gå igennem. Det er blandet i Gribskov. Det er der også herude. Og det er jo så sjovt at gå igennem og hilse på de der heste, som kommer hen mange gange og gerne vil kløs lidt på mulen. Så vi har mange gode oplevelser. Hvis du skulle give et godt råd til folk ude i stuerne, hvad skulle det være? Se at komme i gang. Fordi hvis det ikke er noget, jamen, så holder man op igen. Eller også siger man, det går for stærkt for mig. Siger man, så sætter vi tempoet ned. Nu til sidst skal vi jo måske lige spørge dig lidt om, fordi nu sagde du, at du har tabt dig lidt, og appetitten er lidt større. Sådan, men hvad med den sociale del, for jeg kunne se, det så hyggeligt nok ud? Altså, hvad får man ud af det? Jamen, det er jo også noget af det, som jeg bemærkede, da jeg kom herud første gang. Der er nogle personer, så dem, der har gået længe herude, som er virkelig gode til at snakke med en. Vi snakker meget, når vi går, det skal jeg lige sige. Og man snakker med alle mulige forskellige. Det er ikke nogen bestemte, men allerede første gang, jeg gik herude, så begyndte man at snakke med mig, og det var dejligt, fordi det var jeg ikke vant til. Og jeg er ikke den, der selv måske starter sig godt, så jeg kom hurtigt ind i gruppen, og i dag vil jeg ikke undvære det. Vi har det virkelig hyggeligt, og vi kan lave lidt sjov med hinanden, så nej, det vil jeg simpelthen ikke undvære det her. Jeg siger tak, fordi vi vil snakke lidt mere om det, og held og lykke på gåturene fremadrettet. Det skal være meget velkommen. Jeg er meget glad for, at I kom, og vi håber, at der er nogen, der ser det her og får lyst til at gå med os, for vi vil gerne være så mange som muligt.